Når vi har aftalt et møde, vil du efterfølgende modtage en e-mail med bekræftelse af tidspunkt og dato. I mailen vil der også være de nødvendige baggrundsmaterialer. Vi anbefaler, at du bruger lidt tid til at forberede dig inden mødet, da du så vil få mere ud af interviewet og dermed sikre dig, at rapporten bliver af høj kvalitet. Mange af vores kunder har i forbindelse med forberedelsen til mødet også fundet det nyttigt at søge indsigt på fagområder hos kolleger, i f.eks. regnskabs- og marketingsafdelingen. Ved hjælp af vores egen udviklede BT-monitor-metode udarbejder vi en analyse på de forskellige fagområder, som samlet set giver et godt billede af den aktuelle tilstand i hele dit IT-miljø. Interviewet styres og gennemføres af vores erfarne konsulent. Hele chancen varer et par timer. Efter ca. 48 timer efter mødet leverer vi en detaljeret rapport om dit IT-miljø, samt en meget omfattende benchmark-rapport, som giver dig mulighed for at sammenligne egen situation op imod en valgfri referencegruppe. Vores kunder benytter typisk BTM-monitor-rapporten som et værktøj til systematisk at følge udviklingen på forskellige teknologitrends og til at kortlægge den generelle tilstand i IT-installationen, samt til prioritering af egne udviklingsprojekter. De værdsætter også muligheden at benchmarke på deres egen situation i deres respektive brancher. Feedbacken fra vores kunder om udbyttet af processen har været førsteklasses. De fleste af vores kunder gentager interviewet årligt for at holde deres informationer opdateret.